Hej folkens! Vi kender nok alle sammen de her fidget spinner her, som er blevet all the rage de sidste par måneder eller sidste par uger. Jeg ved ikke rigtig, hvor lang tid den her trending lige har været. Men det har også spawnet nogle dejlige danske videoer, så som How to make a fidget spinner out of ice. Dansk, sådan dejlige titler og sådan noget her. Og fidget spinnerne skuffer ikke med at bringe endnu flere mærkelige historier til lyset. Fordi der er en artikel på BT i dag, hvor der er en mor, der advarer meget kraftigt imod sådan nogle fidget spinner her, og det er decideret er livsfarlige. Så hvordan er de livsfarlige? Hvad er der sket? Hvad har hun oplevet? Har en fidget spinner gået amok og fløjet ind i ansigtet på en, eller har hun måske kommet til at kaste en i hovedet på nogen eller noget? Nej. Det er en lidt sørgelig historie, men samtidig med er det også sådan lidt en... historie. Det, som der skulle ske, det var, at hun har lige hentet sin datter fra svømning. Datteren sidder på bagsædet, og hun sidder der og hygger sig med sin fidget spinner, vil jeg i hvert fald antage, hun gør. Fordi lige pludselig, der kan hun høre hendes datter, hun ligesom laver lidt larm og laver nogle mærkelige lyde. Og hun kigger sådan i bagspejlet sådan lidt, hvad er det, hun laver? Hun opdager, at hun sidder sådan og peger på hendes hals, og hun begynder ligesom at ændre farve i hovedet. Så den der, det er ikke så godt, vel? Du har åbenlyst nok et eller andet nede i halsen lige nu, du ikke skal have dernede. Så er de parkeret til siden, skynder sig kaldt efter en ambulance, kommer til skadestuen, de får taget røntgenbilleder. Bingo! Hun havde et kuglelejs siddende i hendes hals. Og kuglelejer, de er altså alligevel sådan omkring de 2 centimeter i diameter. Det er ret stort i forhold til sådan en lille barns spiserør. Så hun kom under narkose, og de fik fjernet det her fine kuglelejer fra hendes hals. Og det så resulteret i, at hende her forældrene her, hun nu advarer mod de her fidget spinner, og de faktisk kan være meget livsfarlige. Fordi der ikke er nogen advarsel for eksempel med, at det her det kan have små dele, og at det måske er farligt for yngre børn. Hvor gammel var hendes datter så? Hun var 10 år gammel. Det er så der, hvor jeg lige må sige, hvis du er 10 år gammel, så burde du nok vide, at sådan et kuglelege her, ikke? Det er nok ikke noget, du skal proppe i munden. Det er nok sandsynligvis noget, der skal bruges i en spinner, og ikke noget, der er særlig lækkert at spise. Så sandsynligvis jeg vil sige en ting, hvis du har en datter, som der har et problem med at proppe ting i munden, som hun og spise ting, som ikke kan spises, så skal du nok ikke give hende ting, lige meget om der står en advarsel eller ej. Der er 2 muligheder, hvordan det her det er sket. Den ene er, spin, boink, og så er hun blevet kvalt i den. Men jeg må desværre sige, at det regner jeg ikke rigtig med sandt, eftersom at man kan se, at på den her spinner, det er sådan en med 3 på, og 2 af kuglelejerne mangler. Har I nogen mand, som er lille chancen for, at du gør sådan her, og så flyver der 2 ud af den? Rimelig lille chance. Bare lige for at vise dem, at jeg er en voksen mand. Jeg har ligesom normal fingerstyrke. Nej, jeg kan trykke sådan en her ud, ikke? Men det her det er en homemade fidget spinner, som der er lavet af sådan noget plastik, og det er ikke særlig tykke vægge, og væggene er begyndt at flække en lille smule på den. Så den her sidder faktisk alligevel rimelig stram på, når man tænker på det. Og prøv at tænke, den falder altså ikke bare lige ud. At chancen for sådan en her falder ud, ikke? Er så lille. Så den realistiske ting, der sker i det her tilfælde, det er taget dem her ud. Fordi de er også nice nok at sidde med i hånden, og så... Fordi at... nom, ikke? Så det er i hvert fald det, som der er mange, der snakker om. Der er også mange, der snakker om, at den muligvis er fake, også de billeder, som der er. Jeg tvivler lidt på det. Men jeg synes bare, det er komisk. Man kan også bare sige en ting, ikke? Jamen, skal vi virkelig label alt det mere i det hele taget? Hvis du skulle stå, der var små dele dem her, som kunne risikere, at et barn kunne kvæle sig i, plejer det som regel ikke at være 3+, som der står på. Ergo, din 10-årige datter havde ikke haft nogen forskel. Og med, hvor mange lader sit 3-årige barn, eller 2-årige barn, hvor mange giver du en fidget spinner til? Ikke særlig mange. Normalt vil du, det er jo noget, de fleste unge sidder med, eller sådan noget, eller lidt ældre børn, ikke? Så ja, speciel historie. Og en ting, jeg synes, der er også meget komisk, så nede i bunden står der også, at den voldsomme popularitet har gjort, at flere skoler i USA og Storbritannien har set sådan noget særligt til at forbyde dem i undervisningslokalerne. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg sidder bare og tænker, skal man egentlig forbyde et stykke plastik med et kugleleje? Er det så slemt? Fordi jeg kunne se det med sådan noget som Tamagotchi og sådan noget. Der sidder folk decideret med dem i skolen, de larmer, og man sidder ligesom skal kigge på alt muligt. Det her, har I nogen anelse om, hvor meget sådan en her kunne faktisk have, for eksempel, jeg var altid personen, der sad og rodet med en masse lort i timerne, og var den, der altid sad og skilte alt mit lort ad. Jeg havde siddet sådan her bare i folk i time i stedet for. I stedet for, at jeg havde siddet og forstyrret folk, så havde jeg bare gjort sådan her. Har det forstyrret nogen? Nej.
men det havde ligesom fået mine fingre til at sidde stille. Jeg synes, det var en lidt sjov historie, den vil jeg gerne dele med jer. Så jeg synes, at fremtiden, hvis vi skal sikre os, at ingen børn de kommer til at æde kugleleje eller noget andet slemt, så går vi ud i fremtiden og finder alle sten. Alle små sten, som der er rundt omkring, alle små sten, der ligger rundt omkring, så sørger vi lige for at lægge et logo på, hvor der står, hej kan indeholde små dele, børn kan blive kvalet af. Og hvis nu du sælger pyntesten, så skal du altid markere dem med, hov, man kan blive kvalet der, fordi at, du ved, sådan en kugleleje der, det, hej, hold op, det kan vi ikke regne ud, det faktisk kunne være skadeligt for dig. Anyway, jeg vil sige rigtig mange tak for, at I så med derude, folkens. Jeg vil også gerne høre jer, hvad tror I, at hun faktisk har ærligt talt været Jesus og spindet den, og så to kuglelejer flået ud. Den ene ligger i et sted i hønderne, og den anden den er røget ned i munden. Eller tror I, det er mere sandsynligt, hvor hun har siddet og trykket kuglelejeren ud, og bagefter et den hele, fordi at den så åbenbart ret lækker. Så jeg vil sige mange tak for smadret derude, folkens, og ja, se jer.